Kok TV præsenteres i samarbejde med Kokken og Jomfruen. Hej alle sammen. Der er en glad nyhed. Her er juledagene. På onsdag, hvor vi spiller mod Tatabagne, er der kommet eksklusivt 100 billetter, som du har mulighed for at købe. Så det håber jeg meget. At se nogle flere i hallen. Det glæder vi os i hvert fald til.